Tillykke med din nye bog. Ja, tak. Hvad handler den om? Den handler om lille Aske, der fylder 13 år, får en ternet ninja-dukke af sin onkel Stuart, som har en blodig historie. Den er blevet til ude på en børnearbejderfabrik ude i Thailand, ved at lille Kwang har fejlagtigt kommet til at sy den forfærdelige, onde danske direktør for legetøjsfabrikken, Philip Eberfrøs dyre, fine, ternede tørklæde, har han syet om til en ninja-dukke, der egentlig skulle have været sort. Og så har vi balladen, og så bliver denne ninja-dukke besat af en gammel japansk vandrerånd, der vil på hævntogt, og så skal Aske simpelthen, han får hjælp til sine problemer med Glenn fra specialklassen, der vil tæske ham, og med pigen, han er forelsket i fra 8. klasse, som han ikke kan få. Der hjælper den ternede ninja ham og bliver ligesom hans fortrolige, hans ven, men så pludselig så skylder Aske jo med kasse 2, og skal så hjælpe med at få slået den onde direktør ihjel. Ja. Men du har nogle figurer, der går igen. Hvorfor har du genbrugt, om man så må sige? Altså Stuart går igen især, ikke? Og så er der en lille hilsen til Terkel, men altså det var som en hilsen. Han er jo ganske lille, han er bare lige i periferien. Jeg tror han har 2 replikker, ikke? Og Stuart er jo med i nærmest alt hvad jeg har lavet. Altså også fra før man kendte ham, var han med i min første tidlige videoklip-shows på Anarki og anden sortering på TV Danmark i 1997-98. Så han har været en fast følgesvend altid. Og den her gang får han nogle nye dimensioner. Man får lidt mere af ham også som et varmt menneske, der har følelser for den her knæk. Og det synes jeg selv har været interessant. Og derfor havde jeg lyst til ligesom at tage ham op igen, da jeg synes, det var noget andet end bare at gentage og råbe Jesø og smadre folk med træsko. Det her var ligesom nogle nye sider af ham, man kunne vise. Men kan du så styre de her figurer, for det virker nogle gange lidt ligesom om, at Stuart tager lidt overhånd. I bogen her? Nej, når du skal lave en historie, eller skal optræde eller noget, at han ligesom tager magten fra dig. Nå ja, altså, men i mit private liv, der kan han også godt tage magten fra mig, hvis jeg får en fadøl for meget, ikke? Altså, han bor jo i mig. Men er også en figur, jeg holder meget af, og når jeg går rundt alene på mit arbejde, altså på mit kontor eller derhjemme, så går jeg jo og snakker sådan, når jeg skal have en kop kaffe. Så han er sådan en figur, som jeg har savnet, når han ikke er der, ikke? Men han skal heller ikke fylde for meget. Nej. Hvordan bygger du din historie op? Den her historie er startet som hvordan den er bygget op, det ved jeg ikke helt. Det startede med, at jeg ville lave en animationsfilm, og så havde jeg en figur, der hed Ternet Ninja, som jeg ikke rigtig vidste, hvad var for noget, men som var sådan en aggressiv tegneseriefigur, jeg havde lavet på min Facebook-side blandt andet, som jeg har tegnet i 10 år snart. Og så tænkte jeg, hvis nu man skulle lave den, fordi jeg tænkte, den er visuelt morsom, og den er aggressiv, og der er nogle ting ved den, jeg godt kunne lide, så tænkte jeg, så skal den vel være en dukke, hvis den er ternet, og hvordan er den så blevet ternet? Jamen, så må der jo være, og så lige pludselig så skrev historien sig selv på den måde. Og så startede jeg med at skrive den som et filmmanuskript til en eventuel animationsfilm. Og da jeg var færdig med det, og havde skrevet 4-5 gennemskrivninger, der kom jeg ligesom til en stopklods, hvor nogen skulle ud og rejse, og der var nogle ting, der gjorde, at jeg ikke rigtig kunne komme videre med ideen om at lave en film. Og så tænkte jeg, nu kunne jeg måske få skrevet den børnebog, eller bog, jeg altid har ønsket mig at skrive. Og nu havde jeg en fin disposition for, hvad historien skulle handle om. En helt storyline, så det var bare ligesom at gå i gang fra starten af. Men storyline, laver du så sådan en slags stamtræ, fordi der er jo nogle af figurerne, der går igen, som der også er i familie med hinanden jo. Så du ikke får det blandet sammen. Det kommer sådan lidt efterhånden. Faktisk var der en scene med en fødselsdag, og der var det faktisk en, der læste mit manuskript, der sagde, kunne du ikke smide lidt flere karakterer ind i den der fødselsdagsscene, så blev det mere kaotisk, hvor jeg tænkte, så må vi da have, Beate med, og Terkel, og onkel Harry, og mormor, og nogle af de der, så man ligesom kunne mærke, at der var et helt selskab omkring dem. Og jeg har da et stamtræ, altså det her er jo Beates niece, der er Askes mor, ikke? Altså, Stuarts niece, altså Beates søster, de er som Sirene, altså Aske er fætter til Terkel, ikke? Så det er jo et slags stamtræ, men det er jo sådan noget, der bare opstår. Ligesom jeg kendte også Danny-figuren fra noget børnefjernsyn, jeg har lavet, og pludselig skulle jeg lave Jul på Vesterbro, så var Stuart hans søn, og så blev det Danny, ikke? Altså på den måde falder folk sammen og finder deres familie, og finder deres måder, hvor de nu skal leve henne, og sådan noget. Det er jo sådan et univers, der udvikler sig gradvist. Ja.
Hvor har du indtalt lydbogen hen? Er det i dit eget laboratorium, eller et... Nej, det er det ikke. Jeg har lavet den ude hos Bossy, ude i Nordvestkvarteret, og faktisk i nogle af de der lidt professionelle studier, hvor jeg tror nok også, der bliver spiket Disney-film og sådan noget, hvor han har lejet sig ind. Og så har jeg lavet det med ham som tekniker. Hvorfor kommer den her lydbog her samtidig med den fysiske bog? Jamen er det ikke sådan, man altid gør? Jeg synes meget, at der kommer en bog, så ser man, om den holder, og så går der et stykke tid, så Nå, ja, det ved jeg ikke. Altså, jeg havde lavet en deal med forlaget, der hed sådan, og så indspiller jeg lydbogen, og det gør jeg kvitt og frit. Det er en del af vores aftale, og det tror jeg måske ikke, de kunne stå for. Så skal den der bare ud samme dag. Det kan være det derfor. Jeg havde heller ikke noget behov for at vente. Jeg vil godt ligesom have, at bogen her fik sit eget liv, og hvis nogensinde den skal blive til en film, så skal der ligesom have, så ud med lydbog, ud med e-bog, ud med bog, se hvad det kan. Og så er det ikke? Altså, så jeg havde ikke lyst til sådan at gå og chatpisse med det. Det er klart, man kan ikke lade det komme samtidig med, at man lader komme en film. Så bliver det noget under noget. Ja. Hvordan har det så været at arbejde på den her måde? Jamen, det har været enormt sjovt for mig at skrive, fordi både sådan den indløbsfasen, det der med at sidde og prøve sig lidt frem, men næsten det mest spændende, synes jeg, har været rettelsesprocessen eller gennemskrivningerne, ikke? Hvor jeg har fået mit manuskript tilbage fra forlagets redaktør, Anne Mørk, fuld af streger og komme og der og prøve at flytte den her passage og gode råd til, hvad der kunne gøre det stærkere. Og det der med sådan at tage en side op, rette hver en af fejlene, og så kunne krølle den sammen. Sige sådan, nu er vi tættere på målet. Og så se næste gang, jeg afleverede mit manuskript til kritik, så kom der sådan et lidt mindre stak tilbage. Ikke? Og tredje gang var det, der er stadig de her 4 ting, du ikke har rettet. Ikke? Sådan den der destilleringsproces, og se hvordan det bare bliver finere og finere og mere og mere rigtigt. Jeg sidder stadig og læser den, nu læser den for unge lige nu, ikke? Så finder jeg stadig en stavefejl, hister her, eller et år for meget, eller sådan noget, hvor jeg tænker, fuck it, mand. Og så skriver jeg det til forlaget, nu er de ved at rette det til anden oplag, ikke? Altså, så de siger, at der er aldrig lavet en perfekt bog, men det findes jo ikke i min verden, der må ikke være fejl alligevel, så det er stadig også nogle gange, det der, da jeg har læst lydbogen højt, hvor jeg tænker, gud, Askes navn forekommer lidt mange gange på den her side. Ikke? Det er jo sådan noget, der er lidt svært at gennemskue, når man sidder og læser. Aske sagde, og så sagde Aske, og ved du hvad Aske? Ikke? Altså, hvor man tænker, fuck, næste gang, hvis jeg skriver en bog en anden gang, så vil jeg læse den højt for mig selv, i den her redigeringsfasen, for at lytte, hvordan er musikken i bogen. Ikke? Og det skulle jeg jo bare have vidst, men det fandt jeg ud af, da jeg indlæste lydbogen, så nu har jeg lært en masse om at skrive i den her proces, og det har været rigtig sjovt. Ja. Men du har også for mig sådan, hvad skal man kalde indre dialog, eller tanker og følelser med den her gang, i forhold til, hvis det bare var en, som du siger, en tegnefilm, hvor man bare har dialog. Ja, og det var noget af det, jeg gerne ville, for det er noget af det, jeg så godt selv kan lide, når jeg læser, ikke? Altså, at man kommer ind i et univers. Jeg holder meget af at læse selv, og jeg kunne godt tænke mig, at det ikke bare var replikker til en film, men at der ligesom var et indre liv, ikke? Og det gør måske også, at den kommer lidt langsomt i gang. Jeg vil gerne give rigtig god tid til, at man skulle lære figurerne at kende. Ikke? Og der var der en anmelder et sted, der skrev, at efter en lidt langsom opstart, så tager det fart. Ikke? Eller var til, men der sagde ikke, at han sad og faldt i søvn af kedsomhed, men det kan jeg måske godt være lidt med på, at det kan også godt være nogle gange, at man kører en volde for meget med, hvordan så der ud, og hvad sagde solsorten på taget, og blablabla, ikke? Men det er jo nyt for mig. Jeg har skulle lære det hele fra bunden, og der er allerede en masse nu, hvor jeg læser, når jeg læser den højt for ungerne, hvor jeg sidder og tænker, det her, det vil jeg lave anderledes næste gang. Ikke? Så jeg har virkelig lært meget af den her proces, og det synes jeg er det bedste ved det. Når man ligesom, hvad enten det er teater eller film, kan ud et sted, hvor man mærker, der er vækst, hvor man bliver klogere, hvor man bliver dygtigere, mens man laver alle de fejl, man nødvendigvis laver, når man er begynder. Men lytter du selv til lydbøger og podcast og sådan noget? Ikke så meget podcast, medmindre jeg lige kan finde en, der er relevant. Altså, jeg hørte mange lydbøger, da jeg var dreng, fordi at min mor fik et eller andet restparti fra en bibliotekar, hun kendte. Så vi havde sådan en masse mapper med kassetter i, der var udgået fra biblioteket. Så jeg hørte Skatteøen og Den Hemmelighedsfulde Ø og alt muligt. Jeg havde sådan en ordentlig stak bøger, og det gjorde jeg hver aften, når jeg skulle sove. Senere hen blev det mere sådan nogle hørespil, altså Disneys Lille Havfrue på sådan et enkelt kassettebånd, man skulle vende, hvor historien var kogt ned og så med lyde til. Og det var jo en af de ting, der også inspirerede mig til at lave Terkel, fordi jeg snakkede med Bossy dengang og sagde, vi skal lave sådan en film, man kan høre. Altså ligesom den, vi havde, da vi var børn, Robin Hood på bånd, ikke? Og sådan. Så det har jeg været storforbruger af. Jeg har også i de år, hvor jeg turnerede meget, altså inden familien kom, der kunne jeg ofte finde på at købe en lydbog på en tankstation, og så høre bog hver gang jeg sad i bilen, fordi jeg simpelthen havde lidt mere tid i bilen dengang, end jeg har nu. Så nu hører jeg mere musik, når jeg sidder i bilen. Hvad genre var det, du lyttede til? Jamen altså det der med læsegenre, den sidste lydbog, jeg har hørt, det var noget
hvad fanden var det? Dan Brown, tror jeg. Eller det var en, jeg fik i gave. Og som jeg gav videre også. Eller også var det Jordens Søjler. Nej, den læste jeg. Det har været sådan et eller andet øreslæg, ikke? På bestsellerlisten, man bare lige skulle. For det er jo begrænset, hvad man kan få på lydbog. Og så har jeg faktisk hørt Jynke er i gang med at høre hans tredje selvbiografi, eller fjerde, eller hvad det nu er, ikke? Som jeg også lige skulle høre en aften, og den viste sig, at jeg kunne ikke få den ned i min iPhone, så den ligger i computeren. Så der tænkte jeg sådan kun høre, når jeg sidder og arbejder sådan en gang imellem at køre bil, men altså, jeg kan bedre lide at læse, end jeg kan også godt lide lydbøger, men jeg læser mere, end jeg lytter lydbøger. Kommer der så flere af det her lydbøger, den her stil, eller genre, hvad man skal kalde det? Og det kommer an på, om der kommer flere fysiske bøger, ikke? De føles jo ad. Altså, jeg må da sige, jeg har en meget god idé til en opfølger til Ternet Ninja. Og nu vil jeg også lige vente og se, hvordan den lander, om der er nogen, der kan bruge det til noget. Fordi en ting er, men en succes, eller man kan sikkert godt sælge en to, men sådan arbejder jeg jo ikke rigtigt. Men hvis det bliver noget, der har fået en betydning for nogen, og nogen kommer og siger, men hvad skete der så, og må vi få noget mere af det? Så man kan mærke, at der er sådan et behov. Og det var også derfor, jeg lavede de der hilsner til Terkel og Stuart i det her, fordi jeg kan mærke, at der er nogen, der i 10 år har spurgt efter det, hvor jeg tænkte, det kunne måske være sjovt. Nu er de også blevet voksne, nogle af de der Terkel-dyrker måske, så give dem en lille lunds, ikke? Så det skal være på den måde, hvis der lige pludselig, hvis jeg synes, nu er der et behov for at lave den der to, så kan det godt være, at jeg gør det. Og ellers så lige nu, der arbejder jeg også på eller noget selvbiografisk, altså noget af min karriere, 25 år på landevejen med alle de røverhistorier og tossede jobs, jeg har havnet til, og mærkelige arrangører og underlige overnattelsessteder. Ikke? Det har jeg siddet og skrevet en masse sådan i dagbogsform på noget af det, jeg kan huske. Så det kan også være, at jeg på et tidspunkt går den vej. Jeg er i hvert fald lige pludselig blevet svært glad for at skrive. Okay. Det kan også være, at det bliver nogle digte eller noget andet. Så der er noget sjovt det der med, at det ikke behøver at være så actionbordet eller replikbordet, men man kan få lov sådan at være i sit eget tankeflimmer. Det er det, der er sjældent er mulighed for på scenen. Jo. Super, jamen tusind tak og held og lykke med din nye bog. Ja, mange tak. Fornøjelse.